bøje den stålstang der helt til ud. We must test it first. Vi skal lige teste for at se, om den nu også er rigtig, om den kan holde til belastningen. Så vi har brug for et par frivillige. Er der nogen, der kan tænke sig at hjælpe? Her. Skal det være voksne? Nej, for dig. Hvis I kommer herop. Karl. Hvem skal tage billeder? I film. Jeg får en ny telefon. Lige ud af mig. You need to grab the bar. Vi holder godt fast, som henviser her. Up over your head. Så holder vi bare så godt til. Er I klar til at tage et billede, ja? Det er film. Nå. Et billede, film. Vi er bare ved med at holde godt fast. Hold godt fast. Jeg er berørt. 2. Er I klar? Så må I godt sætte det ned igen. Har du taget det? Ja.